Og om lidt præsenterer Morten Stig Christensen Superfodbold. Just use your natural feelings and understand. Walk with me, talk with me, love me, but treat me like a woman. Live for me, care for me, crave me, but treat me like a woman. I want to live. Naturens landskab set fra solen. Naturens landskab set fra stolen. Naturens mirakel ser du på marken. Naturens mirakel får du i parken. Naturens rigdom hilser blidt. Naturens rigdom giver appetit. Med den dejlige sprøde smag får du en god start på den nye dag. Hvad naturen giver overrasker de fleste. Det er Kellogg's Cornflakes. Du fortjener det bedste. Barbering alene kan irritere huden. Oven i købet kan visse almindelige aftershaves svige meget. Nu er der den nye Old Spice Cooling Sensation med meget mindre alkohol og en enestående kombination af Cooling Sensate, som køler og plejer din hud. Ny Old Spice Cooling Sensation giver dig afkølende friskhed efter barbering. Faktisk så ved man jo mest om børn, inden man får dem. Man tænker hele tiden, at man nu gør det godt nok. Men nu kan jeg slet ikke forstå, hvordan vi fik tiden til at gå, inden vi fik ham her. Det er et stort ansvar. Man tænker altid, det sker ikke for mig. Det sker ikke for mig. Men man ved jo aldrig. Mere kan man vel ikke gøre. Jeg skal læse lektier hver dag, siger min lærer. Jeg skal børste tænder hver dag, siger min tandlæge. Min tandlæge behøver at fortælle mig, at jeg skal bruge klerasilvask hver dag. Hver dag dækkes porerne til med fedt, og der dannes flere og flere bakterier. Men klerasilvask rengør i dybden og hjælper med at forebygge urenheder. Så jeg føler mig okay hver dag. Klerasilvask hver dag hjælper med at holde urenheder væk. Det er Svend Bent. Hej mor. Vi har det fint. Ja, vi har det rigtig godt herhjemme. Hovedet op og benene nedad, som man siger. Det er Hansi. Han skal til at have tænder. Du kan ellers tro, de er ved at blive store, mor. Inger! Vandet koger! Ja, det er Pevs. Hun er lidt urolig. Hun skal til at have valpe. Svend Bent, har finde klar. Hvad med dig selv? Går du stadig til Lambada? Ja, man har kun det sjov, man selv laver. Mor? Men jeg kan heller ikke rigtig høre dig. Det er fjernsynet. Jeg tror, det må være børnene, der er skudt op for fjernsynet. Mor? Mor? What's happening? Nothing. Did you forget something? Nothing. Happy birthday. If he asks for nothing, give it to him. What do you want, baby? Nothing, darling. Højdepunkter fra blandt andet FC Københavns opgør med OB, et kig til Olsnerne i Köln og i Basel, og så skal vi med til kåringen af de danske kvindelige fodboldmestre. Tre kvarter superfodbold præsenteret af Morten Stig Christensen. Fodbold er overraskelsernes spil. Brøndby taber 4-0 på hjemmebane til FC København og rejser derefter til London og udspiller i lange perioder Arsenal i Europacupen for pokalvindere. OB eliminerer Kaiserslautern i UEFA-cupen, men i Superligaen har fynboerne faktisk kun vundet en enkelt af de sidste fem kampe. Måske byder dagens runde i Superligaen på flere overraskelser. I hvert fald god aften og velkommen til.
Lars Højer har sparket nyt mod i FC København, der er på vej fremad. OB bestod den internationale svindeprøve mod stærke Kaiserslautern. Vinderne fra København og Odense mødes i parken i dag. OB's UEFA Cup-helte trak Real Madrid i tredje runde. Det giver det odenseanske publikum en unik chance for at opleve Michael Laudrup som styrmand på et af Europas bedste klubhold. Jeg så dem i hjemmekampen, returkampen, og jeg vil absolut sige, at det bliver svært at spille mod OB af flere årsager. Det er et fysisk utroligt stærkt hold. De presser godt over hele banen, og det er noget, de kan på den, på den lille bane, som Odense Stadion er, som har næsten mindste målene, tror jeg. Og derfor mener jeg, at det kan blive to forskellige kampe, den i Odense og den i Madrid. Så jeg mener, at vi er heldige, at vi skal spille den første kamp i Danmark.